Du har det her orkester fra Liverpool på tvætten. De der fyre der, de er simpelthen fra Liverpool. De har spillet Beatles-musik i mange år, og det synes jeg egentlig, det kunne være lidt sjovt at indlede et eller andet samarbejde med dem en gang for at bruge noget helt nyt. Og det er nogle herlige gutter, som jeg skal fortsætte med at spille med lidt endnu. Sku ikke være venner, det her er ikke lige os. Men hvorfor dog en sku skæs, og hvorfor hulen skal vi slås? Jeg vil lære dig at jodle i hår. Så skal jeg lære dig at synge, det kan du tro. Det hele er jo kun en spøj, så lad os tage en fint på bak. Når jeg hører nu af det, du laver, så kan jeg overhovedet ikke forstå det. Nej. Men nu er jeg det er en skam, fordi ellers skide er gode tekster. Det er der mange, der ikke forstår. Men jeg har så valgt, en gang for alle, at benytte sprog. Kærligheden til sprog, den er stærkere end frygten på at bruge det. Fordi hvorfor skulle det er vanvittigt at gå i gang med at synge et sprog, som der ikke ret mange, der forstår. Det er kærlighed til et vendelbomål, fordi det her er jeg født, og det er her jeg skal være resten af min dag, tror jeg. Og jeg har ikke været bange for at bruge det sprog, for jeg klarer mig faktisk vældig godt med at gøre det. Her i livet, hvad er det vigtigste? Jeg tror, det allervigtigste er at have godt med sig selv. Selvom det er meget, meget egoistisk, men i det øjeblik, du har godt med dig selv, så giver du altså også noget til nogle andre. Hvis du husker altid at være ærlig, jeg tror faktisk, det er noget af det, som er meget, meget vigtigt. Jeg har i hvert fald lært af mit liv, at det er meget vigtigt, at det var på et tidspunkt, hvor jeg tænkte lidt, synes jeg, at jeg tænkte lidt for mig på de andre, frem for at tænke på mig selv. Ja. Og der kan jeg godt mærke, at der havde jeg ikke så godt med det. Men det har du lært nu? Nej, ikke sådan lige nu. Altså, det er sådan noget, som man lærer igennem, som jeg synes, jeg har lært igennem nogle år. Men det har været sådan nogle ting, som jeg skulle lige tage fat i mig selv, og så lige få. Prøv at sætte på plads, og det er altså ikke bare lige noget, man gør. She loves to, yeah, yeah, yeah. Why end the damn song we sang? Yeah, yeah, yeah. Yeah, det er jo tiden, der går. She loves to, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, det er jo tiden, der går. Så åbner Kjeld Haik igen sin musikbutik. Gæster i aften er Cindy, Souvenirs og Ib Grønbæk. Der trækker af vorn, billig Volvo i Ulland. Nu skal Hansen løve og pytte i pande. Ejlslåret kom til i savn og flæsk. Næste gang der er fodboldkamp i parken, så skal svensken få noget tæsk. Og fjenden hejsken i med flagge. Tror du ikke, Marie er fjensk? Men hvor fanden vil Hansen lave i Sverige? Han kan ikke i gang snakke svensk. Hvad er det for i rimle, hvor vi gav en dansk til at flytte til Sverige? Er Abba eller Pippi, er Karlsson eller Knækbrød eller hvad? Sverige.
trækker er born Billy Volvo I will have. Og rigtig hjertelig velkommen her i Musikbutikken, hvor Ib Grønbæk lagde ud med at stille spørgsmål. Hvad får en i øvrigt velbegavet dansker til at flytte til Sverige? Det kan være, at han selv giver svaret lidt senere. Jeg ved det ikke. Men jeg ved... Sofie og Niels, de hader Susanne, og Cindy, hun hader at tage afsked. Du hader svenskerne, Ib. Nej, jeg kan også komme ikke. Ej, nej, det er misforstået. Men titlen, den siger jo godt nok, hvad er det, der får en rimelig velbegavet dansker til at flytte til Sverige? Det er en... skal jeg da skynde mig at sige, det er faktisk en ting, jeg hørte i en P3-udsendelse, hvor der en, der er skrevet ind, at hans bedste ven var flyttet til Sverige, og han har ikke set ham siden. Jeg sad faktisk i bilen, så skrev jeg lige den der ned, hvad er det, der får en rimelig velbegavet dansker til at flytte til Sverige? Som må være en verdensrekord i længde på titel. Det tror jeg faktisk, det er nogen, der er ved at finde ud af. Mm. På de nye CD her, der skriver du om mange forskellige ting. Jeg ved ikke, om det er noget, der er inspireret af hverdagen. Der er blandt andet noget med, at du går med en drøm over at smide læreren i havnen. Ja, hvem gør ikke det? Og du gør det faktisk på pladen, ja, gør du det? Ja, det gør jeg faktisk. Med glasker det hele. Ja, og jeg smider ham i havnen. Men altså, det er jo det, når man lige har fået pap på kassen, så har man lyst til alt. Og nu kommer jeg fra Hirtshals, hvor vi har en havn, så jeg synes, det var mig. Og det er så mænd som mig for ringen i forvejen. Hvorfor ikke hytte ham i også? Men så gør jeg jo det for, at alle skoleelever ikke skal gå hen og smide læreren i havnen. Så redder jeg ham til sidst. Mm. Han dør ikke af det. Nej, det gør han ikke. Desværre. Har du nogensinde kysset en pige, efter hun har spist makrelsalat? Det må jeg jo spørge om, for det har du en tekst, der handler om. Nej, det har jeg ikke. Men jeg har kysset en dreng igennem et stykke pergamentpapir med træstjerne salami. Og det kommer så af, at vi var helt unge. Meget unge. Jeg tror ikke, vi har været 11-12 år. Vi har ikke kysset nogen piger. Og vi kunne godt tænke os at prøve det. Og så siger han, ved du hvad, man kan gøre det igennem sådan hvad med at prøve det igennem sådan et stykke pergamentpapir. Så havde han sådan et stykke i madkassen. Og det var sådan et aftryk af det røde farvestof der. Og så kysser vi igennem sådan et stykke pergamentpapir. Og jeg vil ikke anbefale. Hvor det der ideen kom så til den der med, ja, med salaten? Ja, jeg ved jo ikke, egentlig ikke, hvor mine idéer de kommer fra, fordi det er noget, der sker inde i hovedet, ikke? Mm. Lige så vel som Niels, han skriver sine tekster, ikke? Der er nok ikke så mange, der er klar over, at du også har en service, en hjemmehjælperservice. Men det har du jo. Har jeg det? Ifølge din plade, så har du. Ja, nå, og det, okay. Det vil vi meget gerne høre, ja, om det her. Det kan jeg godt forstå. Den er også god. Ja. Trinet det er stappe, du kan ikke komme til et tis. Jeg har hårdt i uberør, jeg skal være som i mis. Jeg kan ikke hjælpe, jeg har hjemmeservice, jeg kan ikke hjælpe. Jeg står altid på spring, bare ring, jeg kan ikke hjælpe. Jeg kan. Thank you.
dessen du er single og vil have i år med dig to, så kommer jeg, og det er gratis, kan du tro. Jeg kan hjælpe, jeg får hjemmeservice, jeg kan hjælpe. Tid for musikbutikken i denne her omgang. Men inden vi slutter af, vi er jo tilbage. Endnu en herlig dansk sommeraften her ved Jyllands skarpe hjørne. Lige ud til Vesterhavet, der stadigvæk byder på masser af frisk vind og sol, så skulle vi efterhånden have fået en vis kulør i ansigtet, så skyldes det udelukkende naturen, har jeg så rigeligt af den. Og der er også så rigeligt af fisk. Og her er vores to tapre fiskekokke, som igen i aften vil konkurrere og hvis det kan også kokettere, men i hvert fald lave en eller anden spændende fiskeret til os. Vi skal også snakke om anden fisk i aften. Vi skal se på, hvordan nordmændene elsker at købe ind her i byen, når færgen lægger til. Og så fru Anne Iversen på bjæsttur, og så har vi endelig også musik fra Ib Grønbæk. Og Ib, en af dine mange opfindelser er denne. Ja, det ligner jo en kødhakkemaskine. Ja, det er det også. Altså, ja, det er det rent faktisk. Men ja, den kan noget andet og noget mere. Ja, den kan hakke. Jeg har sådan set lov at kokke, når jeg vil hakke noget fiske, faktisk. Ja, så du har sat en fisk ind, og samtidig, ja, samtidig med, så skal være musik til arbejde. Jeg har lært at spille tre hvide duer samtidig med, at vi hakker fars. Okay. Det går godt. Ja. Er det noget, der kan sælge til at hirtale sådan? Nej. Nå. Jo, det tror jeg nok. Det tror jeg nok, ja. Jo, fordi det fornemmer jo det, hvad skal vi sige, det nyttige med det kunstneriske. Ja, det gør det faktisk. Det er 2-1. Der er noget, der hedder 3-1. Det er, ja, så 2-1, den her. Okay. Vi vender tilbage til dine opfindelser til musikken fra Ib Grønbæk, ja, senere hen. Men vi skal først lige høre Jens og Ole. Hvad er det, I har tænkt at lave for os i aften? Ja, i går lavede vi sådan lidt mere Vi vil gerne spille en lille sang nu, som handler om de her trailere, som vi spænder bag efter vores biler, når vi skal ud på en bitte skovtur. Især om søndagen kører vi rundt på de her trailere, og vi tager dem gerne med i skoven. Og vi tager en bitte tår kaffe med og et stykke søsterkage. Egentlig har vi ikke noget at bruge traileren til, men vi har en mere alligevel, for det er efterhånden blevet sådan et bitte godt statussymbol for os heroppe nordpå. Kommer her. Alle du datter, som flyver, det er skønt. Heldigvis over mig nord og lav. Her er for den trailer, der er røg og gul og grøn. Nu skal der eske snart komme og rej. Rødt og hånden blom, så tyk hun vinter nummer 5. Det skal jeg komme og kigge om til mig. Det er ikke smutte, nej, det hele er bestemt. Og flyver det, dreng, skal have jeg kage. Ja, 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 flyver det en dejlig dag. En ting er klar for. Her er for den trailer, og rødt og hånden og mag for. Stå op på morgenen, inden klokken er et fem. Der er loven i en time. Så tager jeg på arbejde, og så tager jeg cyklen hjem. Og nu skal vi have skidt og det er rim. Jeg skulle kunne se, om man kunne finde større bil. Men når vi er her, så er fri. For sådan en trailer, der er tomt ind under bøsseskidt. Så der er helt hul op, hvor låter skidt. Ja, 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 det er jo en dejlig dag. En ting er klar for, her for de trailer og motor under magen. Og hun har joggingtøv og så træsko for. Han skal godt være glad for, hun er fin. Vi skulle bare se hende, og hun får det hele op. Så bliver hele skidtet ud til scen. Vi kan nok blive på at gå og skæse imellem, men aldrig nær de bitte ører på. Men det er mørkt, og vi er kommet.
søndag eftermiddag lige nøjagtigt klokken to. Det vi vil spille på og frem. Så er nemlig rart i bænk, og så skal der jo ro. Og så er lykke i det bitte hjem. Fåtter hun og røg, nogen af hjertet vil spøj. Det er nogen i gammel, vi kan bruge. Har jeg også ikke godt skrøvet bio på i høje? Hun vil slet ikke vaske i nu. Ja, ja, ja. Det er jo en dejlig dag, en ting er flag for. Har fået en trailer, måtter hun og mag på. Skal vi se lykke jule jo i os i går. Jeg synes alt det sagde med kiwi. Måtte hun kan klå hold i måtte hans glår. Har os lige formeldt det til. Vi skal rigtig sige goddag til herre Hans Sviersen. Jeg minder ham med min smag. Det vi skal afsted, så går vi træler ned og hen. For så kan vi have gaver med tilbage. Ja, ja, ja. Det er jo det dejlige dag. En ting er klar for. Har fået en træler og måtte hun og mag. Hun venter nummer 5, nej, nummer 6. Ib Grønbæk, mine damer og herrer. Og det er jo lokal underholdning her fra Hirtshals. Det forstår du ikke. Goddag, goddag. Du er på hjemmebane her. Det forstår du ikke en ski af det der. Ah, det, nu er det jo fjerde eller femte gang, jeg hørte den i dag, Ip, ja. Så det begyndte sådan at dæmre. Ja, okay. Det lyder hyggeligt. Ja. Vi står jo fortsat ved en af dine mange opfindelser, Ip. Den minder lidt om kødhakkeren, vi så før, men en lidt mere avanceret udgave, kan man betegne den? Ja, altså det, man bliver efterhånden træt i armen af at stå og hakke alt det kød. Ja. Så jeg har faktisk lavet sådan en elektrificeret udgave. Okay, den, det ser lidt farligt det ud. Det er lidt farligt også. Så derfor skal jeg have, og det larmer lidt. Ja, I skal måske lige passe lidt på. Ja, vi skal lige passe på, at vi hakker nogle børn i stykker her. Ja, skal vi lade den køre en gang? Ja, det kan godt blive dramatisk. Det er lidt lettere, det her, kan du godt se. Ja, og nu skal vi høre, hvad det er. Kan du høre, hvad det er for en hjem? Ja, det er den der amazing græs. En masse græs. Ja, en masse græs, ja. En masse græs. Ja. Ja, det bliver du ved meget længere. Jeg er bange for, at vi får tårer i øjnene, Ip. Ja, det kan vi ikke være. Det er nej, det nok her i kommunen. Ja, det er det. Men har du andet med til os? Ja, jeg har sådan et bredt udvalg. Ja. Og det ser også flot ud, det der, Ip. Vi kan prøve at gå herover. Ja. Alt det her, som jeg har her, det er selvfølgelig noget, jeg har med i de show, jeg laver, når jeg rejser rundt. Ja, selvfølgelig. Og jeg har altid haft lyst til at lave sådan noget med nogle korpiger eller nogle kordrenge. Så ja. Så vi afslører her. afslører her, hvad? Og det tager mig over at lave den. Jamen, der, hvad, kan de noget? Ja, de kan synge. Nå, no, okay. Have en tone. En tone, ja, tager du det. Ja. Hvorfor man ikke får Beatles hår? Hvorfor skal ulti klippes mor? Ja, de kan jo købe en af dine sange. Sådan er hurtig ejer. De er marse, der ikke bager. Ja, Ib Grønbæk og hans kordreng her, mine damer. Luk for dem. Ja, det er jo en utrolig støtte at have med ude i. Ja, det er dejligt. Er der mere, vi lige skal se, inden at vi smutter? Ja, vi skal lige se her. Det er meget, meget svært at komme væk fra publikum. Ja. De vil altid gerne have et ekstra nummer. Så du har et ekstra nummer med til? Ja, jeg har et ekstra nummer. Det er jo bare en højtaler. Nej, det er det jo egentlig ikke. Nå! Fordi her er grillkyllinger. Okay. Her har vi simpelthen grillkyllinger. Ja, tak skal I have. Den er ikke rar, den os her. Nej. Nej. Så har vi sådan en god undskyldning for at kan holde på. Yes. Og sådan, spise de sådan er I Vendelborg vant til at klare enhver situation. Ja, det er godt. Bliv hængende lidt. Bliv hængende lidt nu. Det kan være, der bliver til et nummer til. Okay. Men vi fortsætter med den lokale underholdning, fordi i går stillede vi tre fiskere her. Ja, jeg er gået i gang med at arbejde med varesovs i mange. Så skal vi ikke bare sige på gensyn i morgen aften? Kommer de over, siger det? Ja, det kan de tro. Jeg er ved at lægge sidste hånd på værk. Ja, godt. Og det gør vi også for i aften på gensyn i morgen kl. 20. Ja, men også selv på gensyn. Og vi kan heldigvis nå endnu et nummer med Ib Grønbæk. Værsgo, drenge.
kommunen, og resten det er solen.